Levesia, eller på dansk kaldes porcelænsblomst, findes i rigtig mange forskellige farver. Den blomstrer fra tidlig forår og hen over sommeren. Den er rigtig god i krukker, men også super god i stenbede, hvor det kan være lidt tørt. Fordi Levesia kan tåle at stå lidt tørt, så er det en god idé at plante den en lille smule skrå, så vandet kan løbe fra rosetten herinde i midten. Det gør, at den ikke rådner og netop står pænt hele sommeren.